Det eneste punkt på dagens dagsorden herfra er besvarelse af oversendte spørgsmål til ministrene. Det første spørgsmål, det er til udenrigsministeren af Sikandar Siddique, som var her lige før, han er sammen der. Værsgo. Værsgo til spørgeren. Tak til ministeren. Spørgsmålet lyder således. Ifølge en ny rapport fra Amnesty International udfører Israel systematisk diskrimination og undertrykkelse af palæstinenserne, hvilket ifølge Amnesty, Human Rights Watch og FN udgør et brud på international lovgivning og forbrydelser mod menneskeheden i form af apartheid. Deler regeringen organisationernes vurdering af, at situationen i de besatte områder i Palæstina udgør apartheid og dermed forbrydelser mod menneskeheden? Tak. Værsgo, minister. Ja, tak til spørgsmålet fra hr. Sikandar Siddique. Rapporten fra Amnesty International konkluderer juridisk, ligesom en rapport sidste år fra Human Rights Watch gjorde, at Israel har begået forbrydelser mod menneskeheden i form af apartheid og forfølgelse. Jeg vil ikke gå nærmere ind i den juridiske analyse, som Amnesty International lægger til grund for sine konklusioner. Det væsentlige er, at vi er enige med Amnesty International i, at menneskerettighedssituationen, særligt i de besatte områder, er bekymrende og kræver opmærksomhed. Det samme var som bekendt også mit budskab, da jeg sidste år forholdt mig til rapporten fra Human Rights Watch. Israel har som besættelsesmagt et særligt ansvar. Bosættelserne udgør et meget konkret og alvorligt problem, hvilket vi fra dansk og EU's side ikke har tøvet med at fastslå igen og igen. Ikke mindst de forgangne 3 år som medlem af FN's Menneskerettighedsråd. Hertil er den strategiske ramme for Palæstina 2021-2025 fortsat et vigtigt dansk redskab til sammen med særlig EU at forfølge tostatsløsningen. Det fritager ikke det palæstinensiske selvstyre for også at have ansvar for forholdene på Vestbredden. Der er som bekendt løbende rapporter om kritisable forhold, om selvstyrets vilje og evne til at leve op til menneskerettighederne der. Endelig er der situationen i Gaza, hvor Hamas, som de facto ledelse, ofte ser stort på menneskerettighederne for de knap 2 millioner palæstinensere der. Danmark har i mange år støttet civilsamfundets organisationer i Palæstina og Israel, der arbejder for menneskerettigheder i de besatte områder. Og i en tid, hvor eskalering er blevet dagsorden, dagens orden også, er det vigtigt, at vi støtter også nedefra og op, så at sige. Regeringen vil fortsætte indsatsen, særligt gennem EU samt i FN, for at sikre overholdelse af den humanitære folkeret og de internationale menneskerettigheder og påtale af ansvar for overtrædelser, både når det gælder statslige og ikke statslige aktører. Tak. Tak for det. Værsgo til spørgeren. Men ministeren siger, at det kræver opmærksomhed. Det forstår jeg ikke. Altså, alene i 2021 er 70 børn blevet dræbt af den israelske hær. Folk får smadret deres hjem. Folk får stjålet deres jord. 2 millioner mennesker i Gaza er fængslet umenneskeligt. Hver evig eneste dag bliver det palæstinensiske folk umyndiggjort. Hver evig eneste dag bliver de terroriseret af den israelske hær. Human Rights Watch siger det. FN siger det. B'Tselem siger det. Amnesty siger det. Og Frie Grønne siger det. Israel er en apartheidstat. Og derfor spørger jeg ministeren igen. Vil regeringen erklære Israel en apartheidstat? Værsgo til ministeren. Ja, tak. Altså, jeg tror ikke, det indledningen på spørgsmålet fra Sikandar Siddique var helt klart, men prøv at høre, jeg sagde det før, jeg vil ikke gå nærmere ind i en juridisk analyse, som Amnesty International lægger til grund for sine konklusioner herunder, om kriterierne for anvendelse af betegnelsen apartheid måtte være opfyldt. Det centrale er, og her håber jeg, vi er enige, og hvor vi også er enige med Amnesty International i det her, er, at der er eksempler på alvorlige menneskerettighedskrænkelser i forhold til palæstinenserne. Regeringen vil så i et nært samarbejde, særligt i EU, forstærke indsatsen for at sikre overholdelse af den humanitære folkeret og de internationale menneskerettigheder i forhold til netop palæstinenserne. Tak. Værsgo til spørgeren. Og det er vi enige i. Men i øjeblikket kan vi se med god grund at høre udenrigsministeren og regeringen sammen med USA og EU fordømme Rusland for at krænke international lov ved at anerkende østukrainske regioners selvstændighed og mulig annektering af dem. Så må ministeren også anerkende hykleriet og dobbeltstandarden i, at både EU, USA
og ministerens egen regering ikke fordømmer, at Israel gør præcis det samme i de besatte områder af Palæstina. Værsgo, ministeren. Jeg vil gerne anholde det her med at sammenligne to forskellige situationer og grundlæggende sige, at det, som regeringen arbejder på sammen med partnerne i EU, sammen med i FN, med amerikanerne, det er en tostatsløsning. En forhandlet tostatsløsning, hvor de to folk, israelere og palæstinensere, kan leve fredeligt side om side inden for internationalt anerkendte grænser, hvor rettighederne for alle folk respekteres, inklusive demokratiske rettigheder. Der er desværre, og det er vi enige i, store krænkelser af menneskerettigheder, både begået af palæstinensiske myndigheder, og både på Vestbredden og på Gaza, men også selvfølgelig kvæg, at Israel er en besættelsesmagt, har vi set eksempler, som vi også tager afstand fra. Værsgo, spørgeren. Og jeg er glad for, at ministeren anerkender, at der er brud på menneskerettigheder. Men hvad gør vi? Hvad er den danske regeringspolitik i forhold til regeringer, der udøver apartheid? Hvad gør vi med apartheidstater? Hvad gjorde vi med Sydafrika? Og det er derfor, vi i Frie Grønne siger, lad os boykotte Israel politisk, økonomisk og kulturelt, fordi det er det, man gør med apartheidstater. Så derfor vil jeg afslutningsvis spørge ministeren, og jeg håber, ministeren vil svare i ja eller nej, men det kan jeg selvfølgelig ikke afgøre. Vil ministeren og vil regeringen erklære Israel for en apartheidstat, ja eller nej? Værsgo til ministeren. Ja, det har jeg sådan set svaret på. Det vil vi ikke. Vi vil heller ikke gå nærmere ind i den juridiske analyse, som Amnesty International lægger til grund for sine konklusioner her omkring betegnelsen af apartheid. Hvad Frie Grønne måtte mene af Frie Grønnes eget valg, det vi er optaget af, det er at finde en bæredygtig, retfærdig løsning for både israeler og palæstinensere. En tostatsløsning, så de kan leve i fred side om side inden for internationalt anerkendte grænser i stater, der respekterer grundlæggende menneskerettigheder, herunder demokratiske rettigheder. Mange tak til spørgeren, mange tak til udenrigsministeren. Tak til ministeren. Det næste spørgsmål rettes til justitsministeren og er stillet af hr. Peter Skaarup fra Dansk Folkeparti. Værsgo til spørgeren. Spørgsmålet lyder sådan her. Vil ministeren tilkendegive, om regeringen vil suspendere strafrabatten på grund af lang sagsbehandlingstid for sager om økonomisk kriminalitet, der er blevet nedprioriteret. Og vær så god til ministeren. Tak til spørgeren og for spørgsmålet. Spørgsmålet sætter fokus på et vigtigt emne om økonomisk kriminalitet, som jeg også havde lejlighed til at redegøre for nærmere i et samråd i Retsudvalget den 1. februar i indeværende år, og på udfordringerne med lange sagsbehandlingstider, som går ud over retsfølelsen. Derfor er jeg også glad for, at vi herunder sammen med spørgerens parti, med flereårsaftalen for politi- og anklagemyndighedens økonomi, har iværksat flere initiativer for at sikre mindre sagsbunker og kortere sagsbehandlingstider i politiet og hos anklagemyndigheden. Som et element i den flereårsaftale, så er vi også blevet enige om at begrænse anvendelsen af strafnedsættelse på grund af lang sagsbehandlingstid, mest muligt inden for rammerne af den europæiske menneskerettighedskonvention. Begrænsningen trådte i kraft den 1. januar i år og har virkning for forhold begået efter det her tidspunkt. Muligheden for strafnedsættelse på grund af lang sagsbehandlingstid kan derfor ikke uden videre suspenderes for verserende sager, hvilket er i overensstemmelse med det grundlæggende princip i straffeloven om, at vi ikke må pålægge straf, der ikke må pålægge strengere straf end den, der var anvendelig på tidspunktet for lovovertrædelsen. Men til gengæld vil begrænsning af strafnedsættelsen på grund af lang sagsbehandlingstid have virkning for nye sager om blandt andet økonomisk kriminalitet, som er begået efter 1. januar i år. I fremtiden vil domstolene kun kunne give strafnedsættelse på grund af lang sagsbehandlingstid, hvis det er nødvendigt på grund af den europæiske menneskerettighedskonvention. Afslutningsvis vil jeg endnu en gang gerne understrege, at regeringen deler spørgerens fokus på at begrænse sagsbehandlingstiderne i det hele taget. Tak. Værsgo til spørgeren. Tak for det. Anledningen til mit spørgsmål til ministeren her i dag er jo, at det for nylig er kommet frem, at der er 45.000 uopklarede sager omkring IT-relateret økonomisk kriminalitet. Og det er jo et voldsomt stort tal. Og det er sådan i forhold til ressourcerne også til at opklare de her ting, at politiet både i Nordsjælland og på Vestegnen har udtalt, det er politiforeningerne, der har udtalt, at der hverken er ressourcer eller kompetencer til at kunne følge med i forhold til den her meget store sagspukkel, der ligger. Når så man på grund af det nedprioriterer økonomisk IT-relateret kriminalitet, så betyder det jo også, at der er mange sager, der aldrig bliver opklaret.
Og det er meget problematisk, som vi ser det i Dansk Folkeparti, fordi der er sager, hvor forurettede så venter i årevis på en afklaring. Typisk kan det jo være ved, at man har solgt en vare på nettet, eller købt en vare på nettet, og i den forbindelse så er den tanke om, at parten, man handler med, at vedkommende gør det rigtige, gør ikke det rigtige, afleverer ikke varen, sender ikke varen, for eksempel. Og det er problematisk, at folk bliver snydt på den her måde, og hvis der så ikke er nogen til at gribe fat i sagen fra myndighedernes side, ja, så har samfundet et problem, fordi der er jo ikke andre til at indkræve de varer eller de penge, eller hvad det er, man er blevet snydt for, end samfundet. Så vi skulle nødt få en situation, hvor folk vælger at tage sagen i egen hånd, fordi der ikke er nogen konsekvens, at der er ikke nogen myndigheder, der tager sagerne op. Så vi ser gerne, at man fjerner strafrabatten, fordi vi har de her lange sagsbehandlingstider, fordi på et eller andet tidspunkt, så når man vel frem til sagerne fra politiets side. Forhåbentlig efter også, at vi har givet flere ressourcer fra Folketingets side og regeringens side til at løse de her sager. Så det er noget, vi synes er vigtigt, og vi håber, ministeren vil samarbejde om at prioritere det her område. Tak. Værsgo, ministeren. Jamen først en anerkendelse af problemet. Det er rigtigt, at de her sager om økonomisk kriminalitet begået på nettet, er der mange af. Der er en stor pukkel af det. De ligger for en dels vedkommende hos det, der hedder NSIC, altså det nationale center for IT-kriminalitet. Man må i øvrigt også konstatere, at NSIC har været i stand til at udvisitere en række af sagerne til kredsene, hvor de så vil blive retsforfulgt. Men noget af det, som vi kan gøre, er jo at gøre brug af de ting, vi har lagt i aftalen om, hvad der skal gøres fremadrettet, men også de mange ekstra ressourcer, som vi med aftalen tildeler vores politi og vores anklagemyndighed. Tak. Værsgo, spørgeren. Ja, og lige i den forbindelse nemlig vil jeg godt spørge ministeren, hvis man ikke mener, at man vil fjerne, eller kan fjerne strafrabatten med tilbagevirkende kraft, kan man sige, som ministeren var inde på. Hvordan vil man så egentlig nedbringe den her meget store sagsbunke? Fordi så er det jo den vej, vi skal. Så er det jo et spørgsmål om at få nedbragt sagsbunken, sådan så folk kan få en afgørelse på deres sag. Hvordan vil man rent praktisk fra regeringens side gribe det an, selvfølgelig i samarbejde med de forligspartier, der er? Værsgo, ministeren. Først og fremmest igen en anerkendelse af, at det er noget, vi skal gøre i fællesskab, fordi noget af det, som vi har aftalt i forbindelse med den store aftale om politi og anklagemyndighed, er, at udover at der skal gives flere penge til politi og anklagemyndigheden, det er jo faktisk sådan, at når vi kommer frem til 2023, altså det sidste år i aftalen, så har vi hævet politiets økonomi med 1 milliard kroner og hævet antallet af politifolk med 450, sådan at vi når op på 11.700 politifolk, hvilket er historisk højt, så der er flere hænder til at gøre godt med. Det er i hvert fald et af elementerne. Tak. Værsgo, spørgeren. Ja, i den forbindelse vil jeg spørge ministeren. Nu er der ikke nogen ukendt sag, at Dansk Folkeparti gerne vi er med i den her aftale, men gerne havde set, at der kom flere politibetjente ud af det. Det er jo en vej at gå, men man kunne jo også godt, for det tager lidt tid at uddanne politibetjente, man kunne jo også godt, for at få en sagspukkel væk, ansætte HK-uddannet personale, altså som kan hjælpe på nogle markante områder her med at få nedbragt sagsbunkerne. Det vil jo ikke kræve en lang uddannelse og håndtere mange af de facetter, der er på de her sager, fordi de behøver ikke være særlig indviklet for manges vedkommende. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at høre ministeren, om ministeren vil tage det middel i brug, altså ansætte noget uddannet arbejdskraft til at tage sig af de her sager, så vi får høvlet bunkerne ned. Værsgo, ministeren. Må jeg starte med at sige noget af det, som vi jo også har aftalt, det er at flytte kørekortsområdet fra politiet, men beholde mandskabsressourcen, hvilket i øvrigt giver op mod eller over 100 årsværk, som jo også vil kunne bruges. Noget af det andet, vi har aftalt, det er, at vi skal sætte os ned sammen og finde ud af, hvordan vi får sikret prioritering af de her sager. Altså ikke noget med, at man siger, at de her sager skal henlægges og ikke efterfølges, ikke retsforfølges, men siger, kan vi for eksempel lave søgesystemer i politiet, så man kan genkende mønstre, så vi er sikre på, at når der er nogen, der, som det bliver sagt mange gange, foretager salg af ting, at vi så kan komme efter dem. Mange tak til spørgeren og til justitsministeren, men det næste spørgsmål er også rettet til justitsministeren. Det er fru Samira Nawa. Værsgo. Spørgeren. Mange tak til formanden. Spørgsmålet lyder, hvad er ministerens holdning til, at kun hver anden anmodning om aktindsigt efter offentlighedsloven ifølge oplysninger fra TV2 den 13. februar 2022 behandles af ministerierne inden for tidsfristen på 7 dage? Værsgo, ministeren.
Tak for spørgsmålet. Jamen, jeg synes, det er vigtigt, at anmodninger om aktindsigt bliver behandlet så hurtigt som muligt. Og det synes jeg, fordi det er en væsentlig forudsætning for, at loven kan opfylde sin intention om at understøtte særligt mediernes formidling af aktuelle sager til offentligheden. Og derfor indeholder offentlighedsloven også frister for behandling af sager om aktindsigt. Hovedreglen er så, at sagerne skal afgøres snarest, hvilket vil sige hurtigst muligt. Og det følger af loven, at afgørelsen skal træffes inden 7 arbejdsdage, medmindre det på grund af eksempelvis sagens omfang eller kompleksitet undtagelsesvis ikke er muligt. Hvis en sag er omfangsrig eller indeholder svære retlige problemstillinger, så er det forudsat, at loven af sagsbehandlingstiden kan overstige de 7 arbejdsdage. Det er i den forbindelse forudsat, at sagsbehandlingstiden i helt særlige tilfælde kan være op til 47 arbejdsdage. Det kan også have betydning for myndighedernes mulighed for at træffe afgørelse inden for 7 dage, hvis de på kort tid modtager et stort antal anmodninger. Loven indeholder ikke en nærmere angivelse af, hvor stor en andel af den enkelte myndighedssager, der bør være afgjort inden for 7 dage. Det vil i sagens natur, som vi også lige var inde på, afhænge af karakteren af anmodningerne, som myndighederne modtager. Ifølge lovens forarbejder bygger udtrykket undtagelsesvis, og her citerer jeg, på en forventning om, at antallet af aktindsigtssager, hvor denne frist ikke kan overholdes, i det samlede billede af aktindsigtssager for samtlige landets myndigheder ikke må overstige det normale. Fristen på 7 arbejdsdage bygger altså på en forudsætning om, at det samlede billede af aktindsigtssager i samtlige landets myndigheder, ikke kun landets ministerier. For mit eget ministeriets vedkommende kan jeg oplyse, at der er fokus på at behandle aktindsigtsanmodninger så hurtigt som muligt. Justitsministeriet behandler årligt mellem 500 og 600 anmodninger om aktindsigt, hvilket jo er et svimlende højt antal. Og ministeriet behandlede i 2021 50% af sagerne inden for 7 dage. Det tal har i øvrigt ligget nogenlunde stabilt siden 2018, hvor vi lavede måltal for det. Tak for ordet. Tak til ministeren. Værsgo til spørgeren. Når jeg stiller det her spørgsmål, så er det jo fordi, at en aktindsigt er journalister og dermed jo også offentlighedens mulighed for at følge med i, hvad det er, der foregår i en regering. Og det vil sige, at det er altså et ret vigtigt og væsentligt redskab i et demokrati. Justitsministeren peger på sit eget ministerium også. Jeg har selvfølgelig også kigget på det. Og der kan jeg se, at der er nogle måltal om, at man i 50% af sagerne gerne vil have dem afsluttet inden for 7 arbejdsdage, men jo også et måltal om en gennemsnitlig sagsbehandlingstid for alle sager på 15 arbejdsdage. På mig kunne det godt lyde som en systematisk tidsoverskridelse i virkeligheden, så synes ministeren ikke, det er problematisk, når offentlighedslovens regler omkring aktindsigt på den måde systematisk tilsidesættes. Og i hele den diskussion, vi har omkring åbenhed og også at kunne kigge en til enhver tid siddende regering efter i kortene, så kunne jeg også godt tænke mig at høre, om det er en prioritet for regeringen at arbejde for mere åbenhed, blandt andet ved at få nedbragt sagsbehandlingstiden på de her aktindsigtsanmodninger. Værsgo, ministeren. Nej, jeg synes faktisk præcis modsat, at det her netop er et eksempel på, at vi har en regering, som er sjældent åben, også på det her punkt. I 2018 opstillede Justitsministeriet måltal for sagsbehandlingstiderne for aktindsigt, men i stedet for at have det som intern måltal, så offentliggjorde man den på vores hjemmeside, så alle kan følge med i dem. Vi offentliggør, hvor langt vi kommer med dem. Det er også noget, vi har orienteret Folketingets ombudsmand om, at vi har gjort det sådan. Og måltalen er fuldstændig rigtigt, som det blev sagt, at 60% af sagerne skal afsluttes inden for 7 dage. Den gennemsnitlige sagsbehandlingstid 15 dage, og det højeste sagsbehandlingstid 40 dage. Og hele tiden følger vi op på, hvordan ligger vi i forhold til de tal. Tak. Værsgo, spørgeren. For mig og for Radikale Venstre er det her jo en del af en større debat omkring åbenhed og også omkring offentlighedsloven. Og ministeren han gav for snart et års tid siden udtryk for, at man gerne vil se på ændringer i offentlighedsloven. Og der kunne jeg jo godt tænke mig at høre, om der snart sker noget, og i øvrigt også, hvilke ændringer af offentlighedsloven man så ser for sig. Værsgo, ministeren. Ja, vi havde faktisk et beslutningsforslag i Folketingssalen, hvor jeg også afgav regeringen, Socialdemokratiet afgav betænkning, og det fremgår det, at der er jo et forlig om offentlighedsloven. Der er Socialdemokratiet, Venstre og Konservative er forligspartier om offentlighedsloven. Det forlig er ikke opsagt af Socialdemokratiet, ikke opsagt af Venstre, ikke opsagt af Konservative.
Derfor er det også naturligt, at den dialog, som først skal tages med forligspartierne, det har ikke forhindret, at der faktisk har været møde også med andre partier, men i første omgang kører dialogen mellem de partier, som er en del af forliget. Sådan tror jeg, det er på alle områder. En af de ting i forhold til offentlighedsloven, som jeg er ret optaget af, det er ministerbetjeningsreglen. Og jeg vil godt tænke mig at høre, om ministeren ikke mener, der er behov for bedre indsigt i beslutningsprocesserne, og man ikke kan sikre det, altså den åbenhed, samtidig med, at man også bevarer et fortroligt rum mellem embedsmænd og ministre. Værsgo, ministeren. Jo, det er jeg grundlæggende enig i, og jeg er meget glad for, at spørgeren tager den balance med, som er nødvendig her. Nemlig, at på den ene side er det behov for at give indsigt i, hvad er det regeringen, hvad er det ministeren, hvad er det jeg går og laver. Og på den anden side er der selv sagt også behov for et fortroligt rum, hvor man kan have en dialog med sine embedsmænd, prøve idéer af, de kan give en modspil osv., uden at det skal eksponeres, fordi det ville bare betyde, at den type debatter ville blive handicappet, og vi ikke ville få det bedst mulige resultat ud af det i forhold til de regler, som resten af samfundet skal indrette sig efter. Tak til spørgeren. Det næste spørgsmål er også rettet til justitsministeren. Det er hr. Preben Bang Henriksen, som får talerstolen nu. Vær så god. Tak for det. Hvilke initiativer forestiller ministeren sig at tage for i højere grad at sikre unges muligheder for at færdes på åben gade om natten, uden risiko for overfald eller anden form for kriminalitet? Vær så god til ministeren. Tak for ordet, og lad mig starte med at slå fast, at danskernes tryghed er en mærkesag for regeringen. Alle danskere skal kunne bevæge sig frit og føle sig trygge, uanset hvor de færdes. Det gælder også i nattelivet. Vi skal ganske enkelt ikke acceptere et natteliv med vold, truende adfærd eller anden kriminalitet, som gør almindelige mennesker utrygge. Det er lige præcis den indskrænkning af frihed, som jeg har forsøgt at rejse en debat om flere gange, og som i øvrigt har været drivende for regeringens retspolitik. Tryghed er en forudsætning for frihed og omvendt. Er man bange for at gå uden for sin dør, fordi det ikke er trygt, eller vælger man som ung at gå en omvej hjem, fordi den almindelige vej hjem er utryg, ja, så har vi et tryghedsproblem. Men vi har også et frihedsproblem, og jeg ved faktisk, at spørgeren, fordi jeg har læst spørgerens udmærket kapitel i den bog, som ikke kan købes, medmindre man er medlem af spørgerens parti, så jeg har fået den af anden vej. Men jeg har læst det udmærket kapitel, og kan se, at på det her spørgsmål er vi meget på linje. Så til spørgsmålet om, hvad der så faktisk blev gjort. Der blev sat ind på en række områder. Vi har for eksempel gjort det muligt at forbyde personer, som er dømt for vold i nattelivet, at færdes i nattelivet op til 2 år efter dommen. Der er sat tryghedskameraer op rundt omkring. Vi har lavet vores 20 nye nærpolitistationer. Der er flere beredskabspatruljer. Men vi er jo ikke i mål endnu, og derfor har jeg også lanceret udspillet i Tryggere Danmark, som blandt andet indeholder et initiativ og målrettet præcis nattelivet, hvor der stilles krav til for eksempel, at serveringssteder, som er beliggende i nattelivszone, skal have mindst én dørmand i nattetimerne, at vi skal forbyde salg af alkohol i detailhandlen i nattelivszonerne i nattelivstimerne. Og det er jo nogle af de forslag, som vi har til gode at diskutere, hvor jeg umiddelbart vil tro, at vi instinktivt vil tro, at vi er på linje i, at det er noget af det, der skal til. Og jeg er helt med på de særlige forfærdelige forhold, som vi har set i Aalborg, som kun gør det her, efter min mening, endnu mere påkrævet. Tak. Vær så god til spørgeren. Ja, tak for det. Og tak for at læse kapitlet i bogen. Jeg må så advare mod piratkopiering. Det bør ministeren holde sig fra. Det var nok heller ikke det, der var sket. Tilbage til det alvorlige emne her om nattelivet. Og jeg noterede, at ministeren i hans forskellige tiltag nævner nærpolitistationerne. Og det kan jeg også... Ja, det kan jeg jo forstå, at det er ministerens opfattelse, at de nærpolitistationer, der lukker kl. 15, at de sådan hjælper noget på trygheden i nattelivet. Det kan jeg garantere for, det gør de altså ikke. De er åbent ganske få timer om ugen, og hjælper jo absolut ikke til noget om natten, andet end at skabe en falsk tryghedsfornemmelse. Det, der hjælper noget om natten, det er at indsætte flere patruljevogne, og derfor vil mit spørgsmål blandt andet være, til ministeren, om han overvejer på særlige eller i særlige udsatte steder, særlige udsatte situationer og særlige udsatte tidspunkter, der at allokere nogle af betjentene fra nærpolitiet til at køre i patruljevogne, for det tror jeg er langt, langt bedre.
Jeg skal sige, at der er ikke noget ur hos mig her, men jeg går ud fra formanden med det, når tiden er gået. Der er fortsat tid. Ja, men det vil jeg så glæde omverdenen med. Så en ting var nærpoliti og patruljevogne. Noget andet, og der må jeg medgive, det her det er et emne, der kommer på tværs af mange ministerier, men alligevel så sidder justitsministeren jo nu i forreste linje. Hvad siger ministeren til lukketiderne for værtshusene? Der har været forslag frem fra politiet i Vestjylland om, at der skulle lukkes et par timer tidligere. Der sælges ikke noget de sidste 2 timer, men der er masser af slagsmål og ballade. Det var forslag, og i øvrigt mener ministeren, at det er tilfredsstillende, at vi overhovedet ikke kan få en taxa, eksempelvis i Aalborg om natten, at buskørslen er så begrænset, som den er om natten. Tak. Tak til spørgeren. Vi får kigget på det med uret. Værsgo, ministeren, til besvarelse. Ja, jeg har så til gengæld uret, kan se, at jeg har 28 sekunder til at svare på de relativt omfattende spørgsmål, der blev leveret, så det kan godt være, at jeg skal vende tilbage et par omgange. For at gå til det, som der er det centrale, nemlig det her med, skal der flere patruljevogne ud? Jamen noget af det, og det var faktisk før spørgerens parti desværre var ud af aftalen om kriminalforsorgen, om politiet, var noget af det, der blev sat fokus på, jo lige præcis øget patruljering og øget tilstedevær af patruljevogne. Så det er også en mulighed, som der arbejdes med, og hvor jeg er sikker på, at de lokale politikreds selvfølgelig allokerer ressourcerne derhen, hvor utrygheden er. De andre spørgsmål vil jeg meget gerne svare på, men nu er min tid simpelthen løbet ud i denne her omgang. Værsgo til spørgeren. Jamen, så kan jeg jo så hjælpe lidt med at spørge igen. Hvad er ministerens holdning om nogen til lukketiderne for værtshusene her? Og hvis ministeren kan nå det, kunne ministeren overveje, at straffen for vold, når den foregår om natten og på åben gade, at normalstraffen der skærpes i forhold til den, der er gældende i dag, alt sammen for at etablere en mere præventiv situation, hvor folk afholder sig fra vold og anden form for kriminalitet. Tak. Tak. Værsgo. Nu har jeg så lidt længere tid, og derfor vil jeg starte med at sige, at jeg forstår helt det der, den bemærkning om nærpolitistationerne og deres virke, men man skal være opmærksom på, i og vel, de kun har åbent 15 timer, så er der 5 folk ansat fuld tid, og det betyder, at der er jo betydelige ressourcer til rådighed, også uden for åbningstiden. Og noget af det, det bliver brugt til, er blandt andet, at man kan være til stede, hvis der er krammermarked, eller hvis der er særlige omstændigheder, som kræver til stedevær. Med hensyn til det med lukketiden, for jeg også kan nå det, så noget af det, som vi lægger op til i det nye lovforslag, jeg ved godt, det ikke var lige præcis det, der blev spurgt om, men det læner sig dog op af det, det er, at detailhandlen skal være lukket, altså for salg af alkohol mellem klokken 0 og 5 om morgenen. Og det er fordi, at vi har jo haft erfaringer for, at unge mennesker så, når de er i byen i øvrigt, søger derhen, og der bliver værtshus udenfor 7-Eleven, eller hvad det nu måtte være. Tak. Værsgo, spørgeren. Jamen så bare lige en korte tid taget en mente, så lad os lige holde ved nærpolitistationerne. Er det ikke fuldstændig korrekt, at de lukker klokken 15, og dermed overhovedet ikke har nogen virkning om natten? At der slet ikke er betjente, der om natten, der er en tom bygning. Tak. Værsgo, ministeren. Der er i virkeligheden lokalt, hvordan bemandingen er. Det er rigtigt, der skal være minimum 15 timers åbningstid. Nogen har åbent længere, nogen. Men lad os antage, at de har 15 timers åbningstid, men der er stadigvæk 5 folk, som har 37 timers arbejdsuge, som skal afvikles i forbindelse med nærpolitistationen. Og det betyder, der vil jo være folk til stede, og det betyder også, det ved jeg, at man jo sørger for at måle, hvor er det, der er behov for, at vi er til stede. Er det ved sommerfesten? Er det ved når påskebryggen kommer, eller julebryggen kommer på gaden, eller hvad det måtte være. Så noget af det, vi har bundet med nærpolitistationen, det er lige præcis det der nære kendskab. Mange tak til spørgeren, og mange tak til justitsministeren. Det næste spørgsmål er til børne- og undervisningsministeren, og det er stillet af fru Katrine Robsøe. Værsgo. Tak for det. I lyset af, at Evas evaluering af 7-trinsskalaen udkom i januar 2019, og at den nedsatte ekspertgruppe, der så på mulige ændringer, udkom med deres rapport i september 2020, hvornår forventer ministeren så at indkalde til forhandlinger med henblik på at ændre karakterskalaen? Værsgo til børne- og undervisningsministeren. Tak for det, og hvis jeg havde sat en konkret dato på, så var der røget et brev rundt, vil jeg sige. Sådan plejer det at være. Det er først lige til sidst, man lægger kalenderen klar. Men jeg forstår jo sagtens spørgsmålet, fordi vi har haft en ekspertgruppe, der har arbejdet, og vi har været meget optaget af, i øvrigt i fællesskab med hinanden, og en stribe andre partier her i Folketinget, at få rettet op på nogle af de ting, der ikke fungerer godt med 12-skalaen.
Og det skal vi helst nå, også inden for overskuelig fremtid, så ramt af corona og alt muligt andet, som jo er ved at være overstået. Og derfor så kan vi jo begynde at arbejde videre med nogle af tingene. Det er ikke helt ukompliceret at lave en ny karakterskala, skulle jeg hilse at sige. Og det er utroligt vigtigt, at vi får det ramt rigtigt, fordi det har stor betydning for den enkelte elev og strukturelt i vores samfund, hvordan vi griber det an. Og jeg synes, og det tror jeg for så vidt, vi har en bred grad af enighed om, at det særligt er, at der er for få trin på midten, der er for få trin måske i det hele taget, men særligt på midten gør det rigtig afs, at der er så langt mellem trinene, som det er. Man føler, man skal kæmpe derudad, uden at man flytter sig overhovedet karaktermæssigt. Så er der nogle problemer i toppen af skalaen, og der er altså også nogle problemer i bunden af skalaen, hvor man ikke kan mærke progressionen i sin faglige udvikling på samme måde, som man kunne i den gamle skala. Trinbeskrivelserne er negativt formuleret. Virkelig dårlig idé. Altså, så man kan sige, problemkomplekserne synes jeg egentlig er til at tage og føle på. Og så handler det jo så om at få fundet, hvad skal man sige, hvad er det så, vi sætter på at tale i stedet for, som løser de problemer. Så jeg er egentlig ret fortrøstningsfuld i forhold til, at vi nok skal komme i mål. Men jeg er egentlig også glad for utålmodigheden, fordi at det kommer, gælder jo også om at komme derudad. Men der er altså også lige sådan et stykke værkstedsarbejde, der virkelig skal laves for, at vi får gjort tingene rigtigt og ordentligt. Jeg skulle spørge ham. Tak for det. Nu fik vi jo lejlighed for lige at stå og snakke lidt om det også, inden vi stod her. Jeg tror, ministeren har ret i, at der er rigtig mange af principperne, hvor vi er meget enige, og hvor jeg egentlig også hører en bred enighed i hele Folketinget, nemlig det her med, at der er bare en skævvridning mellem hoppene i karaktererne, der gør, at man føler, det kan være rigtig svært at opnå en højere karakter og få belønningen af at være blevet bedre. Det kan være rigtig træls at se, at det skævvrider hele ens gennemsnit, bare fordi man lige fik en karakter lavere. Jeg håber også, at ministeren er enig i, at vi ikke ønsker at have minuskarakter fremadrettet, fordi der er ingen børn og unge, der er minus gode til noget som helst. Og så har ministeren fuldstændig ret i, når man fremhæver det her med beskrivelserne, om at man jo skal gerne belønne succeserne, og ikke kun tælle alle fejlene. Det skulle også gerne få folk til at ture og tage nogle chancer og tænke lidt nyt, og få belønning for, at man er lidt kreativ. Men grunden til, at jeg alligevel prøver at presse lidt på her, det er jo fordi, at nu har der jo været lavet et stort stykke forarbejde. Og jeg har tidligere hørt ministeren sige, at det her skulle komme sammen med optagelsessystemet. Og så kan jeg jo informere om, at jeg i hvert fald har sidste møde omkring optagelsessystemet. Der er et opsamlingsmøde den 3. over i Uddannelses- og Forskningsministeriet der. Så kan vi se frem til, at der måske kommer en indkaldelse på karakterskalaen for en påskeferie? Værsgo til ministeren. Jamen, jeg vil faktisk ikke, og jeg beklager, jeg er ulig. Jeg er faktisk bedre lige at være meget firkantet i mine udtalelser. Det slår nogen så nogle gange på. Men lige præcis, hvad angår datoen, der kan jeg ikke være andet end ulig. Simpelthen fordi vi ikke har lagt os fast på datoen endnu. Men både uddannelses- og forskningsministeren og jeg er selvfølgelig enormt opmærksom på, hvordan det spiller sammen med blandt andet optagssystemet, som jeg ved, at I sidder og arbejder på nu i det regi. Så vi har jo tæt koordination. Det betyder jo, karakterskalaen betyder jo sindssygt meget, både på de videregående uddannelser og på ungdomsuddannelserne og i grundskolen. Så vi skal nok sørge for at holde tæt koordination, selvfølgelig. Tak. Værsgo. Så vil jeg egentlig gerne give ministeren mulighed for måske at uddybe en lille smule af de tanker, ministeren kunne gøre sig få. Hvordan en fremtidig karakterskala skal se ud og kan se ud, når vi gerne vil løse nogle af de udfordringer med, at der er for få muligheder på midten, og jeg hørte også ministeren åbne over for i sin indledende bemærkning, at der muligvis også var for få i toppen og bunden. Kan ministeren løfte sløret lidt for nogle af ambitionerne i hvert fald? Værsgo. Ja, en af de ting, og beklager, tiden er simpelthen så kort i svarene, ja. Så ellers må jeg komme tilbage med det, men en af de ting, jeg ikke fik svaret på, var det her med minus 3. Det synes jeg faktisk er enormt vigtigt og meget principielt, at det er simpelthen forkert, at vi siger til nogen, at det ikke bare er 0, det er simpelthen værre end 0. Altså, en karakterskala er en bedømmelse, men det er altså også et pædagogisk redskab, og det skal helst være sådan, at vi har et uddannelsessystem, der bidrager til at bygge folk op, i stedet for at pille dem fra hinanden. Og det vil sige, at jeg synes simpelthen, at der er noget principielt fuldstændig forkert i at have en karakter, der ligger under 0. Og det vil sige, minuskarakter i det hele taget, vil jeg ikke synes er nogen god idé. Og nu kan jeg ikke nå at sige resten, men det var lige på den anden del, jeg ikke fik svaret på før. Tak. Værsgo til spørgeren.
Tak for det. Nu havde vi også lidt bedre tid, da vi bare stod og diskuterede det om bagved lige før. Vil ministeren så ikke prøve, der har tidligere været en del diskussion omkring det her med topkarakter? Og med 12, og den tidligere uddannelses- og forskningsminister Tommy Ahlers fra Venstre var ude med nogle ambitioner på en 12-plus karakter. Hvordan stiller ministeren sig i forhold til det? Værsgo. Jamen tak for det spørgsmål, og jeg har jo selvfølgelig også dykket ned i Ahlers-modellen. Og man kan sige, at det problem, som Ahlers forsøgte at løse, mener jeg til gengæld har opløst sig. Og sådan er det jo indimellem, at ting, der på et tidspunkt egentlig godt kunne være nogle kloge tanker, der forandrer verden sig på en måde, så det ikke længere er relevant. Og grunden til, at det ikke rigtig længere er relevant, det er fordi, at man ikke længere har fået en... Altså, det lykkes aldrig at få opbygget en international fællesskala. Og det var egentlig det, aldersskalaen var et svar på. Til gengæld er der stadigvæk et problem med, at vi ikke har, efter min mening, en karakter, der er højere end 12. Og det vil sige, at vi skal ind og kigge på, om man kan få et nyt vrid. Og det synes jeg, der ligger rigtig meget filosofi bag, i form af, at det ikke er godt, og det er ikke sundt, at man som system siger, at det er muligt at tilstræbe det perfekte. Jeg tror, det lægger et meget stort pres på de unge mennesker, og det mener jeg sådan set ikke er kønt. Og der er kun 13-skalaen, noget som 12-skalaen ikke kan, nemlig med det samme at sige, at mennesker er ikke perfekte, og heldigvis for det, fordi vi er faktisk utrolig gode og dejlige og mangfoldige og alt muligt andet, men perfekte, det kan man ikke kalde os. Mange tak, både til spørgeren og til børne- og undervisningsministeren. Det næste spørgsmål er rettet til erhvervsministeren, og det er stillet af Carl Valentin fra SF. Værsgo. Tak. Værsgo til spørgeren. Er erhvervsministeren kommet nærmere en afklaring i forhold til, om regeringen er klar til at indføre en reklamer ja tak-ordning i Danmark? Værsgo til ministeren. Jamen først og fremmest tak for et desværre jo meget relevant spørgsmål. Og hvis ordføreren er utålmodig, så tror jeg for det første, det skyldes ordførerens meget vedholdende indsats på den her sag, som jeg gerne vil faktisk rose, fordi jeg synes, at det er så vigtig en sag, at det fortjener. Men nok også fordi vi jo stadigvæk venter på at få en endelig afklaring fra EU-kommissionen på, hvorvidt en ja-tak-ordning vil være inden for EU-retten. Og jeg kan i hvert fald bare for min del sige, at hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at den her proces har været for træg. Og jeg synes også, at jeg synes ganske enkelt ikke, det er godt nok, at kommissionen ikke er vendt tilbage til os endnu. Og derfor deler jeg også den utålmodighed, som jeg tror, jeg kan spore hos spørgeren. For mig er der ingen tvivl om, at selvfølgelig vil der være miljømæssige gevinster at hente ved, hvis man kunne lave en ja-tak-ordning. Det tror jeg slet ikke, der er nogen tvivl om. Der kan stille spørgsmål ved, hvor stor gevinsten vil være, hvor mange tons af papir og CO2 kan man spare på det. Men ingen tvivl om, at der er grønne gevinster ved en ja-tak-ordning. Men der er også nogle ulemper ved at indføre en ja-tak-ordning. Det kan det være for vores foreningsliv i Danmark, det kan det være for en række lokalsamfund, det kan det være for en række lokale nyhedsredaktioner rundt omkring i det ganske land, og det synes jeg også er nogle hensyn, vi er nødt til at være opmærksom på og veje ind i en endelig vurdering af den her sag. Og så har vi jo også en nej-tak-ordning og en nej-tak-plus-ordning, som efter mine begreber er relativt velfungerende, som de er i dag. Men når alt det er sagt, så er vi i gang med og ønsker også fra regeringens side at få afklaret, hvad er muligheden i forhold til at indføre en ja-tak-ordning. Og det har vi også sagt i forbindelse med det grønne affaldsforlig, at det er noget, vi vil undersøge. Og derfor kontaktede vi så sidste år EU-kommissionen for at få undersøgt, om ja-tak-ordningen er i overensstemmelse med EU-retten. Og desværre, efter mange rykkere, venter vi stadigvæk på den afklaring, og det er den, jeg mener, vi skal have, før vi mødes i aftalekredsen og tager den politiske drøftelse af sagen. Tak. Værsgo til spørgeren. Der har jo været en helt vild debat de seneste dage, må man sige, om det her. Det har virkelig fyldt meget i medierne. Og det har det jo ikke bare, fordi vi i SF har været vedholdende, og tak for anerkendelsen på det. Det har det jo, fordi der virkelig er mange aktører, som er optaget af det her. Ikke? Altså, det er Coop, det er Verdens Skove, det er Danmarks Naturfredningsforening, det er Dansk Industri, det er Plastic Change og mange, mange andre, som er optaget af den her sag. Og det er det jo, fordi det er 300.000 tons CO2 om året, som blev udledt fra de reklamer her. Det er altså ikke en ubetydelig andel. Jeg må også bare sige, da jeg så, at Netto havde besluttet sig for 2 uger siden, at de ville prøve en uge uden reklamer, og jeg så, at det var 1,3 millioner aviser, de havde sparet for den der uge, som de plejer at dele ud, så tænkte jeg også, det er jo helt vildt, det her papirspil. Så det er jo derfor, vi bliver ved med at knokle sådan på. Jeg er glad for, at man har en proces i EU,
Det anerkender jeg. Det er godt, at man er i gang med det. Men jeg synes også, det er blevet trægt. Og det kan jeg også høre, at ministeren anerkender. Det kan jo også være, fordi regeringen ikke har prøvet at fremlægge en klar model over for EU-kommissionen. Det lyder det i hvert fald ikke til, at man har. Man ligesom spurgt, kan man lave en ja-tak-ordning? Og der har også været lavet nogle aktindsigter, som viser, at det går i retning af, at Danmark nok godt kan få lov til at indføre sådan en ordning her, har jeg kunne læse mig frem til. Jeg er lidt spændt på, hvordan ministeren har tænkt sig at agere, hvis han nu får et ja meget snart fra EU-kommissionen. Altså, hvornår kan vi regne med, at ministeren indkalder til nogle forhandlinger om det her, og vil man ligesom gøre, hvad man kan for at se, om man kan få indført sådan en ordning her, uden at det får nogle af de negative konsekvenser, som ministeren også fremhæver? Tak. Værsgo, ministeren. Tak. Der er mange ting i indlægget her, men for nu at forsøge at svare på spørgsmålet, hvad sker der, hvis vi får at vide, at det vil være inden for EU-retten at lave en ja-tak-ordning? Jamen, så vil der ske det, at så vil vi mødes i vores forligskreds og sætte os ned og snakke om, man kan så godt lave ordningen, antager vi, man har fået at vide på det tidspunkt. Hvad er det så for nogle grønne gevinster, der er i den ene vægtskål, og hvad er det for nogle omkostninger, der kan være for foreningsliv, yderområder, ældre medborgere, landdistrikterne og danske medier er jo de kritikerne af en ordning. Og de ting må vi prøve at arbejde med hinanden og se. Det kan også være, at der er en hybridmodel. Altså, hvad ved jeg? Altså, det må vi så prøve at se på inden for det. Men det giver mest mening at tage det møde, når vi har fået en afklaring på, om man overhovedet kan man gå den ene vej. Værsgo, spørgsmål. Ja, tak for det svar. Det, som generer mig lidt ved den ordning, der er i dag, det er, at jeg synes jo her på Christiansborg, at vi skal gøre, hvad vi kan for at sørge for, at det grønne valg altid er det lette valg. Så det er let for folk derude at træffe bæredygtige beslutninger. Det gælder sådan set alle mulige forskellige områder. Men lige på det her område, der er det som om, at det er fuldstændig omvendt. Altså man antager, at folk gerne vil spammes med reklamer, og hvis man så gerne vil være grøn og være fri, så skal man ligesom gøre noget aktivt. Er ministeren enig i det grundprincip, at vi skal prøve at sørge for, at det grønne valg er det lette valg? Værsgo, ministeren. Jeg har den holdning, at vi skal gøre, hvad vi kan for, at vi som danskere, forbrugere, virksomheder, offentlige myndigheder, nemt kan tage gode grønne valg, fordi det er den retning, vi gerne vil drive vores samfund og udviklingen i verden jo i virkeligheden i. Man skal jo vide, om det er lovligt at gøre det. Altså helt konkret her, en ja-tak-ordning er vi nødt til at vide, om den vil være lovlig eller blive kendt ulovlig. Og så skal vi jo også være opmærksom på, at de negative konsekvenser, den kan aflede i yderområderne i Danmark for eksempel, kan vi undgå dem, så synes jeg, at vi skal gøre det. Tak. Værsgo. Nu har statsministeren jo været ude og sige, at hun ikke længere er rød, før hun er grøn, og det synes jeg er godt, fordi i SF der tror vi på, at det grønne og det røde, det skal spille sammen, så det synes jeg er en positiv melding. Kunne det ikke være oplagt i forlængelse af det, at vise borgerne i Danmark, at det her ikke bare er ord, men at man faktisk gerne vil sætte noget handling bag? Altså, det er jo en relativt lavt hængende frugt for mig at se, at sørge for, at man ikke har den her automatiske uddeling af reklamer til folk, uanset hvad de nu måtte mene om det. Værsgo. Der er ingen tvivl om, at vi skal være grønne, før vi er røde. I det her konkrete tilfælde, der skal vi være sikre på, at vi har fået, og nu må jeg undskylde udtrykket, grønt lys fra EU-kommissionen til at kunne gå den vej. Og hvis vi så går den vej, at vi vil have en ja-tak-ordning, så synes jeg ikke, at vi skal glemme også at være røde, eller hvilken farve det nu har, når man tager hensyn til yderområderne, foreningslivet, de andre dele, som jeg kan være bekymret for, der har nogle negative konsekvenser. Og den afvejning, den kan vi begynde at lave, når vi ved, om ja-tak-ordning er en mulig vej at gå. Tak til erhvervsministeren. Tak til spørgeren. Det næste spørgsmål er rettet til indenrigs- og boligministeren, og det er stillet af fru Signe Munk fra SF. Det er fru Signe Munk fra SF, der har det næste spørgsmål. Det er vi, jeg synes. Det kan jo være, at du drømmer om at være det. Det ved jeg ikke. Men kommet tid, kommer råd. Næste i rækken vil være herre Preben Bang Henriksen. Værsgo, spørgeren. Værsgo. Ja. Tak for det. Hvad er ministerens holdning til, at den danske folkekirke kan nedlægge veto mod opførsel af vindmøller? Værsgo. Tak for spørgsmålet. Den kommunale planlægning skal tage hensyn til det, man kalder nationale interesser. Det gælder blandt andet kulturarv, hvor kirkerne i landskabet er af national interesse.
Hvad angår kommuneplaner, så skal indrigs- og boligministeren gøre indsigelse mod de planer, der ikke er i overensstemmelse med nationale interesser. Det er Kirkeministeriet, der i givet fald anmoder bolig- og planstyrelsen om at gøre indsigelse mod kommuneplanlægning, når der taler om beskyttelse af kirker i landskabet. I forhold til lokalplaner kan en minister fremsætte indsigelse mod lokalplanforslag ud fra de særlige hensyn, som ministeren varetager. Samme ret har landets 10 stiftsøvrigheder. Forslaget om at fjerne stiftsøvrighedens indsigelsesret er ikke ny. Den stiftsøvrighedens ret til at fremsætte indsigelse mod lokalplanforslag indgik blandt andet i det lovforslag, der blev fremsat omkring planloven i 2016, men under Folketingets behandling af lovforslaget, så blev retten sat ind igen. Siden planloven blev ændret i 2017, er der blevet besluttet meget ambitiøse mål for Danmarks grønne omstilling, der forudsætter udbygning af vedvarende energi, og vi kan se, at der opstår konflikter mellem hensynet til indsyn og udsyn til kirkerne, og så opsætningen af vindmøller. De seneste redegørelser over indsigelser viser, at stiftsøvrigheden i perioden fra juni 16 til og med 21 har gjort indsigelser imod 9 planforslag, hvor der planlægges for vedvarende energianlæg. Jeg har så sent som i mandags været på besigtigelse omkring Gundersted Kirke i Vesthimmerlands Kommune, som der henvises til spørgsmålet for at danne mig et indtryk af påvirkningen af eventuelt 6 nye vindmøller sydvest for kirken. Den konkrete sag, som afventer afklaringen i forhold til indsigelsen mod kommuneplantillægget, kan ikke udtale mig om for nuværende, men stiftsøvrighedens indsigelsesret er reguleret i planloven, som er omfattet af et forlig mellem Socialdemokratiet, Venstre, Dansk Folkeparti, Konservative Folkeparti samt Liberale Alliance på en række områder. Og som det fremgår i evalueringen, så har Kommunernes Landsforening foreslået hensynet til ind- og udsyn til kirkerne ligestilles med de øvrige nationale interesser, så de kun kan løftes nationalt. Og det er et ønske, som jeg i udgangspunktet deler. Tak. Vær så god til spørgeren. I Danmark der har vi ca. 2.000 kirker. De er godt fordelt over vores ganske dejlige land. Og alle hver af dem, de kan jo i virkeligheden sige nej tak til vindmølleprojekter. Bare de kan skimte vindmøllen i horisonten. Det betyder også, at flere af de vindmølleprojekter, som ministeren også nævner i sin tale, de har været imellem 1,5 til 4,5 kilometer væk, altså ganske langt væk fra kirkerne. Og som ministeren også har fat på, så mangler Danmark desperat grøn strøm. Og den billigste måde at få grøn strøm på, og den hurtigste måde at få grøn strøm på, det er at sætte landvindmøller op. Så enhver kan jo se, at vi står med et problem, fordi at kirkernes ret til at sige nej tak til vindmøller, bliver brugt på en måde, der bremser den grønne omstilling, vi alle sammen har en interesse i. Og derfor, når ministeren nu sidder for bordenden af de planlovsforhandlinger, der pågår, når ministeren nu er den, der faktisk i planlovsforligskredsen og inden for planloven kan beslutte at fjerne den her stopklods, så kan jeg godt tænke mig at høre, hvad ministeren vil gøre for det. Værsgo til ministeren. Mange tak for det. Jeg vil starte med at sige, at en kirke har ikke vetoret imod opsætning af vindmøller. Det er rigtigt nok, at der gælder nogle ret lange afstande. I udgangspunktet er det 28 gange vindmøllens højde, så man kan forestille sig nogle ret store cirkler rundt om hver kirke, hvor man ikke kan opsætte de nuværende størrelser af vindmøller, som gælder. Men man har altså ikke vetoret. Man kan løfte en indsigelse, og den kan selvfølgelig blive lagt ned af den relevante minister. I øjeblikket har vi en diskussion blandt andet om sagen fra Gundersted, hvor vi diskuterer den sag. Nu kan jeg se på formands rejsning, at vi må vente til næste spørgsmål, og svare på det andet. Værsgo. Men ministeren ved jo godt, at den indsigelsesret, den fungerer i praksis som en stopklods. Det projekt, som ministeren netop har påset i Vesthimmerland, er jo blevet forsinket netop af den her indsigelsesret. Og jeg skal bare forstå ministeren rigtigt. Vil ministeren ud at behandle alle de her sager, og så underkende indsigelsesretten for kirkerne imod opstille vindmøller, eller vil ministeren simpelthen bare fjerne den her indsigelsesret? Min anbefaling til ministeren vil være, fjern dog den her stopklods for den grønne omstilling. Værsgo til ministeren. Ja, man kan ikke fjerne kirkernes indsigelsesret totalt, men det man kan, og det som jeg også mener, man skal gøre, som jeg forstår af SF's ønske, det er at centralisere den indsigelse, sådan så den på lige fod med eksempelvis Vejdirektoratet eller Forsvaret eller andre myndigheder skal gå gennem ministeriet i stedet for
gennem stiftsøvrigheden. Og det ønsker jeg sådan set fuldstændig enig i. Men jeg tror bare, det er vigtigt, at vi fra starten af gør os klart, at det ønske og det, hvad kan man sige, den beskyttelse, der er af nationale interesser, eksempelvis hvis der er nogen, der vil bygge et højhus ved siden af Roskilde Domkirke, den skal stiftene jo stadig forsvare, uanset hvad. Værsgo, spørgeren. Så hvordan vil ministeren, og hvor hurtigt vil ministeren så sikre, at vi får fjernet den her indsigelsesret for kirkerne? Værsgo. Jamen, jeg forstår, at det kan være lidt teknisk, men indsigelsesretten kan ikke fjernes. Den vil bare blive lagt et andet sted, som vil gøre, at man får en ensartet sagsbehandling, og man får en politisk beslutning. Og det er jeg enig med. Jeg forstår det, som om det er det, SF gerne vil. Og det vil jeg selvfølgelig tage op med den forligskreds, som der er. Men det forudsætter selvfølgelig, at der er enighed blandt forligspartierne. Mange tak til spørgeren. Og nu vil vi give plads til den næste spørger, som er hr. Preben Bang Henriksen, der vil stille spørgsmål til indenrigs- og boligministeren. Vær så god. Denne gang er det din tur. Det er hårdt nok at skal vige pladsen for SF, men sådan må det jo være, når det skal gå i rækkefølgen. Ja, og til ministeren spørger jeg, hvilke overvejelser gør ministeren sig over, at kommunerne angiveligt mener, at det ikke er muligt for kommunerne at skride ind vedrørende bygninger, der enten udgør fare for omgivelserne eller ikke fremstår i sømmelig stand. Vær så god til ministeren. Mange tak for spørgsmålet. Jeg kan selvfølgelig ikke tage fat i de enkelte sager, men jeg kan redegøre for den generelle politik på området. I byggeloven der kan kommunerne stille krav til bebyggelsen og til de omkringliggende arealers stand. De bestemmelser gælder uagtet, hvad ejendommen i øvrigt benyttes til og hvornår bebyggelsen er opført. Så frem der som følge af mangler ved ejendommen opstår fare for ejendommens beboere eller andre, kan kommunen kræve, at bebyggelsen og de omkringliggende arealer i nødvendig omfang afspærres og rømmes. Kommunen kan således påbyde ejeren at bringe en ejendom i sømmelig stand. Hvis et påbud ikke straks efterkommes, kan arbejdet gennemføres af kommunen på ejerens bekostning. Dette forudsætter ikke en retssag, for så frem det efter omstændigheden ikke er forsvarligt at afvente en dom over ejendommens ejer, inden der træffes foranstaltninger til sikring af beboerne eller andre. Kommunen kan videre med byfornyelsesloven under visse betingelser yde støtte til istandsættelse af ejer-, andels- og private udlejningsboliger. Der kan også yde støtte til nedrivning, når det bliver grundet i ejendommens stand, ligesom kommunen ved frivillig aftale med ejendommens ejer kan opkøbe nedslidte boliger med henblik på istandsættelse eller på nedrivning. Derudover kan kommunen vælge at kondemnere ved at nedlægge forbud mod, at en bygning kan benyttes til beboelse, hvis det vurderes, at benyttelsen af boligen er forbundet med sundheds- eller brandfare. I forbindelse med en beslutning om kondemnering kan kommunen udstøde påbud om f.eks. afhjælpende foranstaltninger, afspærring eller nedrivning. Vejledningen håndtering af gemmende ejendomme blev udgivet som praktisk guide til kommunale medarbejdere for at understøtte brugen af de forskellige lovgivningsmæssige muligheder, og på den baggrund er det min opfattelse, at kommunerne har tilstrækkelig mulighed for at gribe ind over for skæmmende ejendomme i dag. Mange tak. Værsgo til spørgeren. Tak for ministerens svar. Og ud af den konkluderer jeg, at byggelovens paragraf 14 stykke 1 i hvert fald hjemler en klar mulighed for kommunen til, hvis ejendommen ikke er i sømmelig stand, eller hvis den bringer fare for omgivelserne, ja, så kan kommunen udstede påbud. Påbudet kan medføre, at kommunen river ejendommen ned. Nedrivningen forudsætter ikke nogen domsafsigelse. Det er fuldt ud tilfredsstillende, at det er sådan ifølge loven og ifølge byggelovens paragraf 14. Det er imidlertid min klare opfattelse, at kommunerne er tilbageholdende med det her. Jeg vil gerne høre, om ministeren og ministeriet har samme opfattelse. Vi har i Nordjylland flere eksempler på ejendommen, som ligger til gene for naboer. Jeg taler selvfølgelig om ejendommen, der ligger i kvarterer, der forudsætter sig at have en helt anden beskaffenhed end den pågældende ejendom. Den kan jo ligge så langt væk fra Alfavej, at det er nogenlunde underordnet, hvordan den ser ud. Men ejendommen, der burde være i sømmelig stand, der ser jeg mange eksempler, hvor kommunerne holder sig tilbage fra at benytte den her mulighed. Kan ministeren bekræfte samme opfattelse og i givet fald kommentere den? Vær så god til ministeren. Ja, i forhold til den nævnte paragraf er det også min opfattelse, fordi der jo selvfølgelig er en risiko forbundet med det. Typisk vil kommunerne bruge den pulje, som der er afsat igennem 10 år snart, hvor man med 40% kommunal medfinansiering opkøber en ejendom og nedriver den derefter. Jeg tror, der er afsat 200 millioner til det i indeværende år.
Og det er forskelligt fra kommune til kommune, hvor stor tradition man har med at benytte den ordning. Nu kender jeg lidt til sagen fra Dybvad, fordi jeg selv har fået mit navn der for den by der. Så, og det er jo en ejendom deroppe, som er handlet til en meget, meget lav pris, og som også, hvor det reelt kun ville være nedrivningsprisen, der ville være pågældende der. Værsgo. Ja, præcis. Den ejendom har jeg også fokus på, og så adskillige andre ejendomme i landsdele, hvor vi siger, at vi fra alle partier her i Folketinget gerne vil have Danmark i balance, men sådan en ejendom kan jo for det første medføre, at naboerne ikke kan sælge deres ejendomme, og for det andet medføre, at der er ingen, der vil flytte til sådan en by. Og derfor så skal det i hvert fald være min henstilling her i dag til ministeren, at man forsøger i højere grad at indskærpe over for kommunerne, at de her muligheder findes, for de findes jo i byggelovens paragraf 14 oven i købet på ejerens bekostning. Ja, så godt. Jamen det er jeg enig i, at jeg kender selv til sager fra mit eget lokalområde, hvor man har haft ejere, som har været uvillige til enten at sætte en bolig i stand, og man kan sige, hvis der er tilknyttet et CPR-nummer til adressen, altså en person til adressen, så er der jo en lang række krav, man skal leve op til. Men på det tidspunkt, hvor folk flytter væk, så har man reelt ikke nogen sanktionsmuligheder. Det er i hvert fald opfattelsen, men det har man også, som man siger, i byggeloven og også i forbindelse med den nedrydningspulje, der er. Og det tror jeg egentlig er den bedste vej frem, at vi fastholder, hvis man ser som en kommune som Lolland Kommune, så har de nedriver omtrent 200 ejendomme om året ud fra den pulje, og det vil Frederikshavn også kunne gøre. Værsgo. Ja, det letteste er måske at bruge nedrivningspuljen, men altså, de 200 millioner får jo også ben at gå på i Kongeriget Danmark, må vi sige. Og derfor synes jeg, der er alle mulige grund til at indskærpe over for kommunerne, at vi har byggelovens paragraf 14, og ikke mindst, at vi har paragraf 17, der jo siger, at hvis påbuddet det effektueres, ja, så kan kommunen gå ind og nedrive eller reparere for at vedligeholde for ejerens regning. Det er en udgift, som kommunen ovenkøbet vil have første prioritet panderet i ejendommen. Hvis den går på tvangsauktion, det gør de tit, så det burde være uden udgift. Jeg tror bare, det skal indskærpes over for kommunerne. Værsgo til ministeren. Jamen, det vil jeg tage med tilbage til den revidering, vi skal lave på et tidspunkt, og så vil jeg sige, hvis der er nogen, der lytter med og overvejer at flytte til Dybvad, så er det altså ikke selve skolen i Dybvad, der er faldefærdig. Det er altså en gammel privatskole. Den egentlige folkeskole i Dybvad, den er fuldt funktionel og sandsynligvis et ret godt tilbud til børnefamilier, der ønsker at flytte til. Mange tak til indenrigs- og boligministeren. Mange tak til spørgeren. Og det næste spørgsmål, det er til uddannelses- og forskningsministeren, og det er stillet af fru Katrine Robsø og Radikale Venstre. Vær så god. Tak for det. Mener ministeren, at ITU bør lukke 5-10% af deres pladser i København? Og hvordan forholder ministeren sig til bekymringerne fra erhvervslivet, der har stor efterspørgsel efter dimittenter fra ITU? Værsgo til uddannelses- og forskningsministeren. Tak for det. Og tak for spørgsmålet. Vi er i regeringen meget optaget af, at vi uddanner flere med IT-kompetencer i Danmark i de kommende år. Formålet med aftalen om flere og bedre uddannelsesmuligheder i Danmark, som et bredt flertal af Folketingets partier står bag, er at få en bedre geografisk balance i uddannelseslandskabet i Danmark. Hvis ikke vi handler politisk, vil centraliseringen af studerende i de største byer fortsætte, og det vil betyde lukninger af regionale uddannelsestilbud, som forsyner erhvervsliv og velfærdstilbud i hele Danmark med arbejdskraft. Der findes IT-rettede uddannelser på en række institutioner, ikke kun på ITU, og flere af dem har ledige pladser i dag. Og derfor så har vi jo først og fremmest en fælles opgave med sammen med universiteterne at få tiltrukket flere unge til vores IT-uddannelser i hele landet. Der er behov for de kompetencer. ITU og de øvrige videregående uddannelsesinstitutioner i de største byer er blevet bedt om at komme med deres bud på, hvordan de kan reducere antallet af pladser i de fire største byer med 5-10%. Det kan de gøre ved enten at flytte pladser ud af de fire største byer og placere dem andre steder, eller nedskalere optaget. Jeg vil i forlængelse af det gerne bruge anledningen til at korrigere en udtalelse fra spørgerens politiske leder, fru Sofie Carsten Nielsen, som i spørgetimen i Folketingssalen forleden udlagde det, som om ITU vil lukke uddannelser som følge af aftalen. Det er ikke tilfældet. Uddannelsesinstitutionerne har afleveret deres bud på, hvordan de kan bidrage til aftalens målsætninger. Nu drøfter vi i aftalekredsen, hvordan den endelige model skal skrues sammen. Det kommer faktisk lige fra et møde derfra i den kreds. Og både i aftalens tekst
Og i den implementeringsopgave, vi har lige nu, der er der et fokus på IT-uddannelser og det formål at sikre et bredt udbud af efterspurgte IT-uddannelser i Danmark. Tak for ordet. Tak. Værsgo til spørgeren. Tak for det. Nu er det jo regeringen, der har foreslået, at op til 10% af uddannelsespladserne i de fire største byer skal flytte eller lukke, og da en rigtig, rigtig stor del af det ikke kan flytte, så medfører det jo lukning af uddannelsespladser. Og det synes jeg ikke helt overraskende, for det tror jeg er sagt meget tydeligt fra min side af, er en rigtig, rigtig dårlig idé. Jeg har dog ikke fået svar på, hvorvidt Socialdemokratiets minister mener, at IT-universitetet i København bør lukke pladser, og det er sådan set det, jeg spurgte om, og det synes jeg, ministeren bør give et svar på, hvorvidt den socialdemokratiske minister mener. Det er trods alt på baggrund af den ambition, at aftalen, som Radikale Venstre jo af gode grunde ikke er med i, er kommet frem til, at de her pladser skal lukke. Så vil jeg gerne, i hvert fald så vidt jeg husker det, så henviste fru Sofie Carsten Nielsen til en udtalelse, der var kommet ganske kort tid inden i spørgetimen, hvor hun henviser tilbage til, hvad hun selv sagde tidligere, nemlig med, at de lukker uddannelsespladser. Så jeg tror, man skal passe på med og gerne vil gøre det til en ting fra uddannelses- og forskningsministerens side, medmindre vi skal have en rigtig træls diskussion om hvis bare folk kommer til at sige noget forkert, så er det åbenbart noget, en minister skal stå hernede og gøre sig populær på. Jeg vil faktisk gerne bare bede ministeren om at svare på det spørgsmål, der blev stillet, nemlig om ministeren mener, at de bør lukke de pladser, som der i aftalen er skrevet, at de skal, når nu det er deres forslag til, hvordan de skal reducere med de her 5-10%. Tak til spørgeren. Værsgo til ministeren. Ja, jeg har ikke det fjerneste imod at tage en politisk diskussion om den aftale. Jeg synes, den er ekstremt vigtig, og vigtig for, at unge i Danmark får gode uddannelsesmuligheder, uanset hvor de kommer fra. Og så har vi et behov for at se på IT-kompetencer. Og der er spørgsmålet jo ikke mindst det at få flere til at søge dem. Fordi der er ledige pladser i dag på IT-uddannelser. Det er der også på andre meget vigtige og meget efterspurgte uddannelsesområder, hvor vi har behov for, at flere simpelthen vil søge dem. At der er et særligt fokus på ITU og de uddannelser, de udbyder. Forsøgte at sige lidt om i min indledning, og det kan jeg bare bekræfte igen, at det er absolut noget, der også indgår i de diskussioner i den aftalekreds. Hvordan det ender, det er det for tidligt for mig at sige her. Værsgo. Ja, nu spurgte jeg jo ikke, hvordan det endte. Jeg spurgte til ministerens mening, og hvad ministerens holdning er til det. Det synes jeg faktisk, man fortjener at kunne få svar på. Det synes jeg, uddannelses Danmark fortjener at kunne få svar på. Det er ikke mig, ministeren skylder et svar, men jeg synes, ministeren skylder et svar på, hvad regeringens holdning er til det her. Hvad er det ambitionen, at 86 pladser på Danmarks IT-universitet her i København skal lukke, og når de egentlig selv har en ambition om, at de skulle udvide i stedet for og sørge for, at lige præcis den teknologipagt, som ministeren taler om, rent faktisk kunne blive til noget, og vi opfyldte de ambitioner. Værsgo. Både i aftalens tekst og også i den implementering, der foregår der nu, der er der en drøftelse specifikt af IT-universitetet og jo bedt om, at der er et hensyn til uddannelser på det område, når man kommer med sine planer som institution, der er meldt ind til os politikere. Og vi har en drøftelse, der også handler om ITU, vi som regering er interesseret i at få flere med de uddannelser. Jeg synes bare, det er nødvendigt også her at få sagt, at der jo allerede i dag foregår en dimensionering af uddannelser på IT-universitetet, fordi det ikke er dem alle, der har fuld beskæftigelse. Og det er jo en dimensionering, som fru Sofie Carsten Nielsen som minister og Katrine Robsøs eget parti står bag. Så partiet selv er jo med til at begrænse optag på uddannelser på IT-universitetet. Det er bare med en anden begrundelse med et andet ophæng. Værsgo, spørgeren. Det er helt korrekt, at vi i Radikale Venstre også synes, at uddannelse det har en enorm værdi for vores samfund og for det enkelte menneske. Og vi synes også, det giver god mening, at man har en chance for at kunne komme til at bruge de kompetencer, man lærer i sine uddannelser, når man får et arbejde. Men jeg vil gerne spørge, om ministeren mener, at 86 studiepladser skal lukke på IT-universitetet. Værsgo til ministeren.
Regeringen er, er optaget af, at vi får flere til at tage IT-rettede uddannelser. Det kan være på ITU, det kan også være andre steder. Og uden at sige for meget, så kan jeg jo godt sige sådan, at der er et særligt fokus og en særlig opmærksomhed om ITU i den kreds af partier, der nu drøfter implementeringen af aftalen. Den kommer også fra mit eget parti, hvor vi er meget opmærksomme på de her kompetencer. Og så synes jeg, at nuancen til diskussionen altså hører med, at jo også i dag sker begrænsninger på optag på visse uddannelser, der, som også spørgerens eget parti står bag, fordi det jo handler om, at man også kan kunne få arbejde bagefter. Tak til ministeren. Tak til spørgeren. Hermed er spørgetimen afsluttet. Der er ikke mere at foretage i dette møde. Folketingets næste møde afholdes i morgen torsdag den 24. februar kl. 10. Jeg henviser til den dagsorden, der fremgår af Folketingets hjemmeside. Mødet er hævet.